Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så vi skal starte med Ja, vi havde talt om længe at lave et house-tour i vores hus i Tokabuka. Vi har mange huse, men sådan, det vi sådan bruger mest tid på at lave. Og ja. Så vi starter med mit. Så er vi nået til Ellas hus. Okay, så man kommer sådan ind ved den her port. Så er der et lille hyggested-agtigt, man kan sidde og spise, hvor moren sådan kan lave nogle ting. Trampolin. Ja, og derfor der er en trampolin. Det er fordi, at der er en lille søster, storesøster og en storebror og en mor og en far. Så kommer man ind til køkkenet her, sådan meget basic-agtigt. Og hvis I synes, vores hus ligner hinanden, fordi Liana kiggede lidt efter, for hun har lidt svært ved at indrette. Et lille kaffested, altså moren og faren. De har så også en kat og en hund. Udenfor area, sofaområde og sådan en snack ting. Der er også en baby, men jeg kan ikke lige huske, hvor den er. Godt, så... Jeg vil nok bare glemme, hvor ens baby er. Ja, og fordi man bruger den ikke så tit. Ja. Den er også bare en ekstra ting at holde på. Ja. Ja. Så vi vender lige tilbage, når vi er på anden sal. Så er vi kommet på anden sal, så ja. Ja, så når man bare kommer ind, er der sådan et lille hjem. Der er ikke så meget, man bruger det til, så det er bare sådan lidt alting. Så går man herind, så har vi lillesøsterens værelse. Hun er sådan rigtig kreativ, men elsker sådan også skincare, så hun er det lillesøsteren og har fået lidt skincare her. Det er så storesøsteren. Så har vi sådan et bryggers, jeg ved ikke, hvad man kalder det, sådan med alle rengøringstingene og det. Så har vi et lille kontor, det har jeg ikke brugt så meget tid på. Og så moren og farens værelse, hvor det sådan, ja. Og så havde vi faktisk også, hvis vi går helt tilbage til her, så havde vi et toilet her. Og Liana har spurgt, hvorfor der er glas ved toilettet, men jeg siger bare, at det er tonet glas, så man ikke kan se ind. Så lad os gå op på 3. sal. Okay, så vi kommer op på 3. sal. Så det er det samme som sådan anden sal, der er bare sådan lidt af hver. Sådan. Så kommer man til den store piges værelse. Vi kan lige lukke her. Hun har en altan. Hendes værelse er sådan meget basic. Der er et skrivebord plus make-up-bord, og så har hun make-up og skincare. Skoleuniform og alt det der. Og hunden er her. Jeg kan ikke huske, hvor katten er. Så har vi et sådan bad og toilet, ekstra toilet-agtigt, fordi at herover kommer der en pool, så kan man lige vaske sig. Og så har vi sådan, hvor hunden og katten kan sove over det, og hygge-area igen. Og så poolen, mit yndlingssted, hvis jeg boede herinde. Så har vi faktisk også hernede 0. Det er der, hvor storebror er, så vi prøver lige at gå derned. Okay, så er vi hernede, men hvis det larmer lidt i baggrunden, eller har larmet, så er det bare min storebror, som jeg ved ikke, hvad han har lavet. Vi har sådan igen, man kan vaske tøj hernede, og det kunne man faktisk også op i det der bryggers, eller hvad man kaldte det. Men ja, lidt ting her, og hvis man så trykker på den her knap, så åbner den her, og så kommer man bare ind til storebroren, hvor der er et gamer setup. Sofa, fjernsyn, han har så alt elektronik, iPad, ja. Han har så sin seng. Ikke spørg, hvorfor der er poop heroppe. Og så har vi også sådan et køleskab med alle hans energidriks og sodavand og sådan. Men ja, det var mit house-tour. Nu er det videre til Liana. Så er vi kommet til mit hus, så ja, lad os bare komme i gang nu. Så her er sådan ligesom sådan, det sted, de lige kan hygge. En trampolin selvfølgelig. Og så, nu går det godt nok galt, hva'? Ja, og så også sådan en hobby-ting. Så har vi køkkenet. Ja, det er pinligt, der ikke lige fyldt noget op. Ja, men det er bare sådan, helt normalt og sådan noget. Og noget til kat og hund. Så spisested her. Så har vi stuen. Her er bare sådan et hyggehjørne. Ja, og det minder meget om mit. Så. Ja, ja. Og det er egentlig ret fint og sådan noget. Støvsuger til er altid vigtigt. Så tøjhængende. Og så stuen og ja. Så vi ses bare til nummer 2. Så
Nu er vi kommet til det her sted, og jeg er meget obsessed med Pups, som I kan se lige der. Ja, men det snakker vi ikke om mere. Der er bare lidt forskelligt her. Så er vi på badeværelse. Det ligner meget hinandens, fordi at jeg er som sagt lidt dårlig til indret. Men vi har som sagt nogle hylder her med nogle der, jeg kan ikke lige huske, kasser. Ja, kasser. Og så har vi lige toilet og sådan noget. Og så er vi på lillesøsterens værelse. Der ligner det dog ikke hinandens, fordi at mit er der lidt power på og sådan noget. Og vi har lidt forskellige smag, så ja, for stil. Nå, men så hun har et skrivebord lige her, mega hyggeligt, og en hylde, fordi hun har mange ting. Og så selvfølgelig sin seng. Så. Må jeg spørge noget? Ja. Hvorfor regner det her, men ikke de andre steder? Fordi det er bare det hyggelige. Nå, okay. Ja. Og så har vi så et vaskerum og et hyggehjørne, bare hvis man har brug for at slappe lidt af. Og så forældrenes værelse. Så ja, lad os vende videre til 3. sal. Så er vi nået til 3. sal, som I kan se lige der. Så ja, det er lidt ligesom det samme, men ja, lidt forskelligt som sagt. Der er Pups igen. Ja, Pups. Jeg er meget obsessed med det. Og ikke lige tage af, der er de samme lamper lige der ved siden af hinanden. Men så er der et badeværelse lige her til, ja. Og så det her ligner også selvfølgelig hinanden, fordi ja. Og så har vi pool, hvor der så er 2 der her. Ja. Ja. Så er der også storesøsterens værelse. Ikke sådan noget vildt. Bare lidt forskelligt her. Selvfølgelig en højtaler. Yeah. Og så storesøsteren lige her. Så skal vi ned til 0. sal. Så er vi nået til 2. sal. Det er det samme lidt vasketøj, fordi at han skal jo selvfølgelig huske at vaske sit tøj. Og sådan noget. Så har vi lidt forskelligt her. Så er vi nået til værelset. Det er et kæmpe stort fjernsyn, fordi det er bare fedt. Så har vi selvfølgelig storebrors lover. Det er selvfølgelig skærmen. Skærmen er det vigtigste i hans liv. Ikke? Ja, ikke også? Og så har han også lige sin seng og sådan noget, og lidt forskelligt. Så ja, det var egentlig bare det. Så lad os lige se, så man kan se hende begge to.